Vækstfaktornetværket er et tilbud til danske ildsjæle og iværksættere, som brænder for at skabe vækst og arbejdspladser i Danmark. Netværket er et forum, hvor nogle af Danmarks største væksttalenter samles for at udveksle erfaringer og diskutere de muligheder og udfordringer, man står overfor som iværksætter i Danmark. Der findes jo mange netværk, og her der synes jeg, at det er rart at være sammen med nogle andre, der eksekverer vækstvirksomheder. Jeg synes, det er en god inspirerende måde at møde nogen fra nogle helt andre brancher og nogle helt andre virksomhedstyper, men som har samme fokus. Netværket udspringer af mandag morgen og Danmarks Radios programserie Vækstfaktor, som blev sendt på DR i sommeren 2011 og foråret 2012. I de snak, vi havde under Vækstfaktor, der fandt vi ud af, at når man mødtes, så var det de samme problemer, vi alle sammen havde. Så hvorfor ikke prøve at forlænge den snak? Formålet med netværket er at skabe et mødested for de ildsjæle og iværksættere, der har idéerne, evnerne og talentet til at gøre en forskel. Mandag morgen har et godt ry, og derved får vi også nogle gode foredragsholdere ind, som selv har eksekveret virksomheder og skabt vækst. Med hensyn til afsætning gjorde vi det, at vi sørgede, som sagt, for at få en masse disruptører rundt omkring i verden. Nu har vi lige haft fornøjelsen af Lars Trane fra Trane og Trane, som var ekstremt inspirerende og har lavet en fantastisk virksomhedsudvikling gennem 30 år. Møderne består af en blanding af oplæg, diskussion og netværk, hvor du får inspiration og sparring med nogle af landets største væksttalenter. Jamen jeg tror, når vi skræller alt det, vi kalder fag af, discipliner af, så er problemerne med opstart, for finansiering, hvordan har I gjort nogle ting, hvordan er I kommet forbi nogle ting. Alle de ting er jo sikkert basalt set det samme for dem alle sammen. Og det er det, de kan udveksle, hvis de siger, at det gør vi ikke sådan, det gør vi sådan. Jeg synes, vi har meget god sparring. Vi flytter rundt mellem bordene, vi snakker med hinanden, og hver eneste gang, jeg har været her, har jeg mødt nogle nye spændende mennesker, som har skabt vækst. Er du også iværksætter? Og ønsker du at deltage i et netværk med nogle af landets mest ambitiøse og talentfulde ildsjæle? Så send et par linjer om dig selv og din væksthistorie til jil@mm.dk eller ring og hør nærmere på 33 93 93 23.